Kaj, du frigør din sikring, og så får du de 2 civile i sikkerhed. Okay guys, I'm gonna need you to slowly get up and get down here. Move down between us. Put down the gun! Put down the gun! Alex, har du syn på ham til højre? Ja. Come on over here, all of you. Slowly, slowly, not so fast. Move in between us. Bag om det om at stoppe op, og så viser, at der ikke er nogen bomber. Er det en pistol, der er i siden der? Ja, bag. Vi har 4 våben. Motor. Ja. Guys, med mig, vi går. Vi er klar. Det vi skal forbi, den gruppe ligger her. Så skal vi cirka 20 meter længere. Helt ned i bunden! Jeg er 2 her. 10 meter fra. Mikkel, vær klar til at presse! Vær klar til at presse! Lidt længere dernede, der er der en vej ind. Hvor du kommer ind på den derovre. Fortængsel højre er langt op! Skud kommer, skud kommer, skud!